Goddag, det her det er programmet Blomster i Danmark. Jeg står her sammen med blomsterekspert Tusindfryd. Og Tusindfryd, vi har hyret dig til at se på nogle blomster i dag. Ja, men det vil jeg da være så venlig at vise jer. Ja, Kom, vi skal med her. Og vi står så her i haven, og Tusindfryd har fundet sin yndlingsblomst. Værsgo, Tusindfryd. Ja, det er så vildkørvel, som I kan se her. Den med den røde prik, den kender I alle sammen. Her. Og den smager også ganske godt i salater. Her står vi så med en ny blomst, og den vil Tusindfryd lige forklare lidt om. Ja, vi står med den nye sædglad, der lige er blevet importeret til Danmark. Ganske smuk. Dufter godt. Kan desværre ikke bruges i salater. Ja, de har mange af dem i Kongens Have. Ja. Action. Det her, det er så Urinus, og den vil jeg så vande. Den skal jeg helst vande, og det bliver gjort godt. Så. Kom, Victor. Det er så løvbladtræet, og det kan I se på den flotte lange stænger her. Og de er nemme at rive af. Som I kan se her er bladene meget tæt sat og vokser nemt ud over det hele. Spreder sig meget nemt og meget svært at grave op, så det er ikke for godt at plante alt for mange af dem. Og det her, det er så den sidste plante, Tusindfryd vil fortælle os om i dag. Tusindfryd? Ja, det her, det er så pandaens yndling. Og det kan vi genkende på de lange blade her. Og vækstpunkterne, som der ligner pandaens kløer. Og pandaen, de kan godt lide at sutte den af. Og sådan pandaens yndling, dem skal man passe på med og have for store mængder. Ligesom løvens bladtræ vokser det meget nemt i omkreds og ud over egnen, man har. Ja, det var så alt for i dag. Se med i morgen fra Blomster i Danmark.